Interactive Learning hjælper dig med at få mest ud af dine Microsoft 365 værktøjer. Her får du et tip, der kan gøre din hverdag lidt mere effektiv. I Teams kan du pinde eller fastgøre en kanal, du ofte bruger og anvender, og så finder du kanalen øverst i oversigten over dine Teams. På den måde sikrer du dig, at kanalen altid er synlig og let tilgængelig, som vist her. Brug funktionen på de kanaler, du gerne altid vil have lige ved hånden, og som du synes er vigtige. Prøv det selv. Vil du vide mere om vores læringsportal, så klik ind på interactivelearning.dk.